Ja, hej og velkommen til den her video. Skal jeg lige have skyllet det her udstyr. Jeg har været på tur i dag sammen med en fyr, jeg fandt på Facebook. Og vi var ude ved den her ubådsstation, som jeg snakkede om i den sidste video. Jeg tog ud kl. 12, og så mødtes jeg med ham derude, og vi klakkede udstyr og hoppede i. Det var den samme badebro, som Kia og jeg var ved her for et par dage siden. Og vi tjekkede ud, hvordan det var. Og det prøvede vi så nu her i dag at se, om vi kunne finde selve ubådsstationen. Men det viste sig ikke at være helt så nemt, som jeg måske havde håbet på. Klargøring og ihop var sådan set ret nemt, fordi det gjorde vi på parkeringspladsen. Det var nogle år siden, at ham her Rasmus havde været vandet, men det gik rigtig fint. Og vi fik set et meget varieret dyreliv med både små og sjove fisk og krabber og ålegræs. Dybden var ikke specielt prangende. Jeg tror, vi er nede på 4,5 meter måske. Og det problem, jeg havde troet måske ville være størst, altså alle de her vandmænd og brandmænd, ja, i og med, at vi havde jo heldragter på og hætter, så var det jo heller ikke noget problem. Men ja, små sjove fisk og en rigtig hyggelig svømmetur rundt og kigge på omgivelserne. Selve området omkring badebroen er der faktisk ikke rigtig noget interessant, men når vi så svømmer længere østpå, altså til venstre, fra stranden til venstre, op til der, hvor jeg troede, at den her ubådsstation ville være, den fandt vi ikke, eller også er den i hvert fald så sammensunket, at den ikke er til at kende forskel på det, og så bare almindelige sten og tilvækst. Det her betonrør var måske det eneste, der kunne ligne en eller anden form for konstruktion, men det kan også godt være, at nogen har tabt det senere jo selvfølgelig.